Skal vi ikke lave Bloody Mary i stedet? Jo, det skulle da gå ind i. Hvad er Bloody Mary? Kender du ånden i glasset? Ja. Det er lidt ligesom det. Altså, man siger Bloody Mary tre gange til spejlet, og så kommer der spøgelse eller et eller andet. Men virker det? Ja, det ved jeg ikke. Det er derfor, vi skal prøve det. Ej, det synes jeg er en dårlig idé. Ej, come on. Hvad kan der ske? Tror du ikke? Jo, selvfølgelig. Det er bare... Godt så. Så gør vi det. Vi gør det på badeværelset. God idé. Vi skal bare se, at han er steril. Vi skal ikke bare hente dem. Jo, kommer du lige. Det var sgu en god kamp i går. Ja, mega. Så du din mål? Ja, det er det. Så det du gør, det er, at du tænder 3 stearinlys på vasken, så slukker du lyset på kontakten, og så ser du Bloody Mary 3 gange i spejlet. Okay, så lad mig gøre det. Det gør William da. Hvad regner du med? Hvorfor lige mig? Det er ikke noget. Tør du ikke, eller hvad? Hvorfor gør du det så ikke bare? Finder jeg noget, dreng? Ja, jeg laver Bloody Mary. Hvad var det, jeg skulle gøre? Bare tænd lysene. Okay. Bloody Mary, Bloody Mary, Bloody Mary. Der skete ingen skid. Hvad har du regnet med? Ja, det ved jeg ikke. Fuck det. Jeg går gået hen og okay, vi vender om her. Hvad siger til at lege Esbjell og Kåben og Jones ude af hans solvand? Jo, men det kan vi godt. Ja, yeah, whatever. Okay, men skal vi så ikke gå ind på det værelse? Isabella, Esbjell og K. Yes. Kan du gøre en hel Jones her? Ja, men kun som ven. Nå. Ja. Esbjell og K. P. Hvor mange procent sætter du på Julia? Hun er meget sød. 75. Seriøst? Ja, ellers vil jeg ikke sige det. Nej, ikke noget værd. Rasmus, så er det din tur. Hvor bliver Jonathan af? Hvad skete der? Det er nok bare en sikring. Jeg går ned og fikser det. Jeg har en lommelygte her. Jeg går ned og ordner sikringen. Okay, bare skyld dig. Jonathan?
væk. Rasmus. Nej. Hvad med Rasmus? Fuck ham. Han er død.